Det er også meget på tilskuerlægterne. Ja. Et uformelt møde. Jeg synes, det var rigtig fedt. Det var rigtig sjovt. De havde god humor. Med masser af værdi. Både for spillere og fans. Jeg synes, det er hyggeligt og afslappende. Og fint lige at få snakket om nogle ting og høre, hvad de føler og tænker. Og også omvendt, hvad vi har på hjertet. Og kan stille nogle spørgsmål og lige komme lidt tættere på os. Og de havde da egentlig også forberedt en masse spørgsmål, men faktisk blev mødet mellem de to fans, Gustav og Tobias, og landsholdsspillerne hurtigt i stedet til en lang snak om netop det med fodbold og fans. De spørgsmål, som jeg havde forberedt, fik jeg måske et enkelt indført, men resten, det var fint ikke at få dem sagt, fordi det var meget sjovt at bare sidde og snakke som almindelige mennesker. Jeg synes, Pierre han snakker ikke lidt meget ved det her, men det er meget sjovt lige at høre om deres baggrund for interessen for landsholdet, og hvad de gør ud af det, eller hvad de tænker og ser omkring det, også omkring initiativer, hvad ting, der kan optimeres for at skabe noget mere interesse, udover at vinde så mange fodboldkampe som muligt, som selvfølgelig er den nemmeste vej frem, og det, der er der ikke noget, vi heller vil. En både generel og konkret snak om, hvordan spillere og fans sammen skaber endnu bedre fodboldoplevelser. Vi snakkede om, hvad vi kunne gøre bedre for fansen, om hvad spillerne synes, enten om det er en bedre fanzone, som vi efterhånden har fået bygget op, eller om det er stemningen på tribunerne, eller om det er efterkampen, hvordan man skal gøre noget deromkring. Mødet i Helsingør er hævet, og både spillere og fans en oplevelse rigere. En Pierre, der sidder og drikker en espresso sammen med os andre, og helt nede, meget tilbagelænet sammen med Kalle, og bare snakken går helt afslappet. Det meste af det handler om, at fansene måske lærer os bedre at kende og få en bedre forståelse af, hvad der sker, hvad vi tænker osv. Så det er fint. Du kan ligesom Gustav og Tobias også få mulighed for at møde landshold og deltage i forskellige konkurrencer, hvis du melder dig ind i landsholdets fanklub.